Jamen, jeg er Jon Fabricius Torell, og jeg arbejder i BEC's Teknologiprojekt og Workplace, og jeg har været med til at starte sejling-forløbet op i Bankernes EDB-central tilbage i 2013. Hvis du skal vælge sejling som værende en løsning, så giver der dig nogle fordele. Du får en lettere ekspeditionstid og hurtigere ekspeditionstid, og det bliver nemmere for dig at administrere dine kollegaer i systemet, og samtidig så får du hurtigere opslag til eksterne systemer, som gør det nemmere for dig at arbejde. Sejling giver jo store fleksibiliteter til ligesom at skræddersy det efter bankens behov rent arbejdsmæssigt også. Det vil sige, at man kan lave specielle køsystemer, som gør forskellige actions, altså giver mulighederne for at omstille til forskellige grupper. Det kan være skill-based routing, for eksempel historical routing, det kan være VIP call routing, som er 3 forskellige begreber, man bruger efter om at der kommer en kunde, som har et givet problem, og man ved, der sidder en ekspertgruppe, så kan man range det efter, den ekspert skal tage telefonen, fordi så er man sikker på at få størst succes for den givende kunde bliver hjulpet hurtigst muligt. Når kunderne ringer ind, så er der ikke alt det der med, at når rådgiveren skal sidde i røret og slå dig op i et system og finde ud af, når det er dig, der er i Hans Erik eller et eller andet. Nej, det er på forhånd kendt, det er Hans Erik, der ringer ind. Og så slår den automatisk op i systemet og giver hele den her oversigt over kundens engagement, og man kan se depoter, udstående og forskellige konti i banken. Og det gør bare, det er bare så meget nemmere. Ved indførelsen af sejling hos for eksempel Arbejdernes Landsbank, der har de jo gået ind og lavet nogle målinger på det, og faktisk konkret fået nogle tal ud af det, og de tal, de har jo medført, at man faktisk over en tid på blandet 1 år, og så et år efter har sparet de her 500.000 minutter per år. Og det er jo fordelt ud over alle deres ansatte, så klart, der er en stor besparelse for at have sejling. Bankerne jo taget det her rigtig meget til sig og set den store anvendelighed sejling, og i PT i dag, der har vi hovedparten af vores medlemskunder i vores løsning. Vi har nogle enkelte, der står ved siden af, men det går ud fra, at der er kun et spørgsmål om tid, og så er de også på sejling. Det er det. For der er mange fordele for dem, og det vil de også selv finde ud af.